fik vi sendt de første drenge afsted. I heat nummer 2, der har vi fornøjelsen på bane 2 af Alfred Puls-Tillich, bane 3 Daniel Valentin Badea, bane 4 Peter Kleemann, bane 5 Mathias Bisted Hansen, bane 6 Albert Poulsen og bane 7 Rahik Hamid. Så fik vi sendt de første drenge afsted. I heat nummer 2, der har vi fornøjelsen på bane 2 af Alfred Puls-Tillich, bane 3 Daniel Valentin Badea, bane 4 Peter Kleemann, bane 5 Mathias Bisted Hansen, bane 6 Albert Poulsen og bane 7 Rahik Hamid. Vi fik drengene i vandet. Heat nummer 2 på bane 2, Malte Holstby, bane 3 Albert Poulsen, bane 4 Daniel Valentin Badea, bane 5 Peter Kleemann, bane 6 Rahik Hamid og bane 7 Oliver Freisler.